Kære medlemmer, kære gæster, vi starter nu. Sådan har næstformand Jette Fugl og jeg sagt til hinanden mange gange, siden vi sidst mødtes her på Nyborg Strand for 2 år siden. Vi starter nu, efter en periode, der har været præget af store og vigtige beslutninger, der var nødvendige for at ruste BF som en selvstændig organisation. Vi starter nu, betyder ikke, at vi starter forfra. Det betyder, at vi i hovedbestyrelsen er i gang med at udvikle BF til en endnu bedre fagforening. De forandringer, vi har oplevet i forbundet, har været længe undervejs. Vi starter nu med at føre dem ud i livet. Vi starter nu for at give vores fællesskab til fremtiden. Bibliotekarforbundet og Dansk Magisterforening underskrev i juni 2015 en aftale om et administrativt samarbejde. Aftalen den betyder, at BF's sekretariat er flyttet ind i Akademikernes Hus på Frederiksberg, og at Dansk Magisterforening siden januar 2016 har varetaget hovedparten af forbundets administrative opgaver. Det har givet BF nye muligheder for samarbejde. Seneste eksempel er fra starten af denne måned, hvor vi i samarbejde med de øvrige organisationer i Akademikerhuset lancerede en film, der går imod regeringens planer om forringelse af SU'en. Flytningen den betyder, at når I som medlemmer skal holde møder eller skal til arrangement, så er det i Akademikerhuset, det foregår. Aftalen om administrativt samarbejde betød også en reorganisering af sekretariatet. Og det stod klart for hovedbestyrelsen, at der måtte et nyt blik på organisationen. Det førte blandt andet til afskedelse af forbundets direktør i efteråret 2015 og ansættelse af sekretariatschef Torben Jensen, der sidder der, i foråret 2016. Men vigtigst af alt har det betydet, at BF fortsætter som selvstændig fagforening. At vi fortsat har vores faglige fællesskab, at vi nu igen kan rette blikket mod det, det hele drejer sig om, nemlig at være med til at skabe rammerne om et godt og indholdsrigt arbejdsliv for medlemmerne. Og hvad er så det gode arbejdsliv anno 2016? Det er et meget individuelt og et meget stort spørgsmål. I BF har vi arbejdet med det gode arbejdsliv på mange forskellige måder, og jeg vil dykke ned i nogle af dem i den her mundtlige beretning. For mange af jer er det gode arbejdsliv fyldt med opgaver, der understøtter læring og undervisning. Det er opgaver, som mange af jer har til fælles på tværs af sektorer og titler. Læring har med rette fyldt rigtig meget i BF i denne periode. Med folkeskolereformen i 2014 kom der nemlig fornyet fokus på samarbejde mellem folkeskolen og folkebibliotekerne. Og hold da op, hvor har mange af jer grebet den bold. Siden reformen er der kommet godt gang i samarbejdet i mange kommuner, og der eksperimenteres og udvikles nye læringsforløb. BF har fra starten været aktiv i debatten om de unges informationskompetencer og digitale dannelse. Det var også en af grundene til, at jeg i januar 2016 blev inviteret til at fortælle undervisningsminister Ellen Trane Nørby om BF's visioner for området, og hvad BF's medlemmer fagligt kan byde ind med. I BF ønsker vi, at politikere og uddannelsessektoren får øjnene op for de store gevinster, der er ved at lade bibliotekarer og informationsspecialister understøtte undervisning og læring aktivt som en del af fagene. BF's medlemmer skal være den røde tråd, der går gennem uddannelsessystemet. Ja, faktisk er læring noget, vi kan byde ind med fra vuggestue til universitet. Den bevidsthed skal vi fremhæve i biblioteksvæsenet, i den politiske debat og internt i vores forbund. Derfor er læring også omdrejningspunktet for dette års faglige landsmøde, som løber af stablen i morgen. Med kampagnen Fra Google til Grundighed har BF i 2015 skabt opmærksomhed om uddannelsesbibliotekarernes bidrag til visionen om den røde tråd. Det er nemlig vidt forskelligt, hvordan uddannelsesinstitutionerne prioriterer biblioteksressourcer. En arbejdsgruppe i BF
har undersøgt området, og det viser sig, at der på mere end 25% af de danske ungdomsuddannelser i dag hverken findes uddannelsesbibliotek eller bibliotekar. Det betyder en manglende forståelse for den værdi, uddannelsesbibliotekaren giver underviserne og de studerende. Og det er en skam. Alt for mange elever kommer til at mangle et vigtigt afsæt for at udvikle informationskompetencer på et højt niveau. Alt for mange undervisere kommer til at mangle en vigtig sparringspartner og drivkraft i tilrettelæggelsen af undervisningen. Og som samfund risikerer vi at komme til at mangle kritiske og digitalt dannede borgere i fremtiden. Derfor skal vi på banen med vores kompetencer og udvikle os med opgaverne, så rektorerne de får øje på os. Det er heldigvis sket nogle steder. For eksempel på Vium Gymnasium, der som et af de første gymnasier i landet har oprettet faget informationssøgning. Samtidig er der blevet bygget et nyt studiecenter. Så der er lyspunkter. Selvom der er flere steder, som led i de generelle besparelser på uddannelsesområdet, er nedskæringer. Og der er altså stadig noget at kæmpe for. I perspektiv har man kunnet læse meget om læringsdagsordenen. Og også på arrangementssiden har læring været og er et tema. Blandt andet har Fabulær og Privatgruppen afholdt temadag om e-læring. Statsgruppen har afholdt arrangementer med fokus på uddannelsesbibliotekarernes rolle i forhold til læring og digital dannelse. Og i de kommende måneder er der i Vejle, København og Aalborg arrangementer om didaktiske greb og metoder. Det gode arbejdsliv er også en god løn. En af de vigtigste opgaver i BF er at sikre, medlemmerne aflønnes efter kompetencer og ansvar. Ved overenskomstforhandlingerne i 2015 fik vi sammen med de andre AC-organisationer et resultat hjem, der sikrede reallønnen. Igen måtte vi konstatere, at det var det muliges kunst, som vi anbefalede jer at sige ja til. Og ligesom i 2013 endte det igen med, at forskellen mellem statsansattes og kommunalt ansattes løn blev større. Og det var der naturligvis utilfredshed med. Derfor var det god timing, at den tidligere hovedbestyrelse havde sat offensiv lønstrategi på som fokusområde. Og i løbet af 2015 og 2016 er tillidsrepræsentanterne blevet rustet til de lokale lønforhandlinger og trænet i at være stærke i argumentationen. Og mange af jer tillidsrepræsentanter, der er til stede i dag, har deltaget i de kurser, vi har afholdt, og tilbagemeldingerne har været positive. Vi er altså godt på vej til at skabe en kultur, hvor vi i endnu højere grad taler om løn og er godt klædt på til at kæmpe for den. Det er et arbejde, der vil fortsætte. Rollen som TR er under forandring. Fra vagthund til strateg, det var overskriften på TR-seminaret i maj måned i år, hvor vi mødtes inde i Arbejdermuseets smukke sal. For at høre om de samfundsmæssige ændringer, der påvirker TR-hvervet. Især når arbejdsgiverne har en forventning om, at man som TR indgår i de strategiske drøftelser for organisationen, når der omprioriteres og når der omstruktureres. Og så er det vigtigt, at der kommer til at ske reel medarbejderinddragelse til gavn for alle. BF har fortsat sin egen TR-uddannelse, og jeg har fornøjelsen af at være til stede et par gange. I det hele taget prioriterer jeg at være ude på besøg, og vil fortsat gøre det i de kommende år. Tak fordi I tager så åbent imod mig, og dem fra hovedbestyrelsen, der er med hos jer, og de er der som faste deltagere jo. Sammen der deler vi viden og erfaringer om dagligdagen ude på arbejdspladserne. Det gode arbejdsliv er lige med tryghed. Ikke mindst når man påtager sig et tillidshverv, hvor man på kollegernes vegne skal stå fast på det, man mener er vigtigt og rigtigt. I august 2016 vandt BF en principiel retssag. Det var en sag, som minder os om, hvor vigtigt det er stadig at kæmpe for de principper, som fagforeningen bygger på. Et medlem, som var arbejdsmiljørepræsentant på Carlsberg, var uretmæssigt blevet afskediget. Arbejdsgiveren mente ikke, at arbejdsmiljørepræsentanten på samme måde som tillidsrepræsentanten var særligt beskyttet mod afsked.
Dette principielle spørgsmål rejste BF først ved byretten, som gav arbejdsgiver medhold, og senere ved landsretten, som gav BF medhold. Dansk Industri har nu søgt om appeltilladelse til Højesteret, så vi kæmper videre. Sagen viser også, hvor stærkt det er at være en del af akademikerne, der er gået ind i sagen sammen med os. Hele sagsforløbet viser, at selvom BF er en lille fagforening, så kan vi stadig vinde store principielle kampe. Og så er der alle de mindre sager, vi tager op for vores medlemmer. I 2015 forhandlede BF kompensation til medlemmerne på 2,8 millioner, og i første halvår af 2016 forhandlede BF 3,6 millioner hjem. Hvad skal det så koste at have en fagforening i ryggen, som understøtter det gode arbejdsliv? Det har vi drøftet adskillige gange på bestyrelsesmøder. Kontingentet har været fastfrosset siden 2011. Vi foreslår, at det også vil være det i den kommende periode. Men vi står også i en situation, hvor et generationsskifte i de kommende år vil ramme BF negativt. Mange går på pension, og IVA uddanner ikke samme antal bibliotekarer og informationsspecialister som tidligere. Det må vi forholde os til, og svaret på den udfordring er ikke at sætte kontingentet ned. Ikke fordi vi ikke ønsker at kunne gøre det. Ikke fordi vi ikke anerkender, at vores kontingent er i den højere ende. Men fordi vi ønsker at have råd til at være en selvstændig fagforening, som kan tilbyde mere end rådgivning til vores medlemmer. Vi tror på, at BF skal være en aktiv spiller i det politiske landskab. At BF skal være med til at udvikle faget, fordi det er forudsætningen for, at vi fremover kan byde ind på de job, vi gerne vil have, og få den løn, vi fortjener. Det gode arbejdsliv er mulighed for at udvikle sig og lære nyt. Både for ens interesse og karrieres skyld, men også fordi der hele tiden stilles nye krav til vores kompetencer. Derfor udvikler BF kurser og arrangementer til medlemmerne, der kan fylde noget i værktøjskassen hos den enkelte. Som noget nyt har vi tilbudt to mini-uddannelser, en uddannelse til Digital Manager og en anden til Records Manager. Det har været meget populært. Vi har ramt et behov. Muligheden for at gå i dybden over flere kursusdage har vist sig at være rigtig. Vores fag- og ansættelsesgrupper trækker også et stort læs med at udvikle arrangementer. Samtidig med, at flere af jer udgiver whitepapers, publikationer, og at BF og jeg som formand kan trække på jeres viden og erfaring. Altså spiller ikke kun det faglige, men også det politiske og sociale en vigtig rolle. Her kommer netværket, fællesskabet og videndeling på tværs af fagområder i spil. Inspiration til kompetenceudvikling har man i høj grad kunne hente i perspektiv. Både hvis man vil udvikle sig i sit nuværende job, eller hvis man er på vej videre. Perspektiv har fortalt om arbejdsmarkedets behov, privatansattes kompetencer, iværksættere og selvfølgelig den brede vifte af kompetencer, som efterspørges på bibliotekerne. For de studerende har BF igangsat en ny mentorordning kaldet dimittentmentor. Vi vil gerne hjælpe de studerende med at bygge bro til arbejdsmarkedet. Derfor har vi inviteret både biblioteker og private virksomheder til at deltage i mentorordningen. Konceptet er helt enkelt. En ansat udvælges til at rådgive og spare med en dimittent, som har brug for viden om, hvilke kompetencer arbejdsgiverne efterspørger. Den viden kan de bruge i deres jobsøgning. Vi er en forening, der dækker hele Danmark. Ambitionen må og skal derfor være, at alle har mulighed for at deltage i vores aktiviteter. Det er vi i hovedbestyrelsen meget opmærksomme på, og heldigvis så kommer teknologien også til hjælp, hvor geografien indimellem kan spænde ben. Vi har i løbet af de sidste par år livestreamet arrangementer og tilbudt webinarer, så medlemmer i hele landet kan være med fra kontoret eller dagligstuen. Det har været en succes, og det er et spor, vi skal videre af. Og når I sidder i Vejen eller Tønder og tænker, vi vil gerne have besøg af karriererådgivningen, eller forhandlingsafdelingen eller en oplægsholder,
Så ring eller skriv til os, så vi kan hjælpe jer med, så vi kan hjælpe med at dække Danmark endnu bedre. Det gode arbejdsliv er for mange af jer at have fokus på kerneopgaven og mulighed for at gøre en forskel for de mennesker, I servicerer. Men hvad er så kerneopgaven? Hvor er faget på vej hen? Og hvad med de bibliotekerne i den digitale tidsalder? Det har der været diskussion om, både i pressen og helt sikkert også blandt jer ude på arbejdspladserne. I september 2015 var Perspektiv værter ved et debatarrangement om servicebegrebet. Arrangementet trak fuldt hus på Lindevangs Allé, og debatten udsprang af en artikel om tidsbestilling som en del af biblioteksservicen. Det fik mange medlemmer til tasterne, og dermed var der lagt op til en diskussion om, hvilken service borgerne kan forvente på bibliotekerne i en tid, hvor mange biblioteker eksperimenterer med tidsbestilling, callcenter og nye måder at opsøge brugerne på. Siden har der været godt gang i biblioteksdebatten om Politikens artikler om bogafbrænding, den nye biblioteksstrategi i København, om Weekendavisens artikel om de overflødige bibliotekarer, og om bøgerne og bibliotekarerne, som nogle brugere savner så meget, at de skriver lange indlæg i aviserne. Vigtige debatter, vi som forbund skal deltage i, og det har vi gjort. For eksempel har jeg i Politikken efterlyst en mere nuanceret biblioteksdebat. Alt for ofte graves der skyttegrave, alt for ofte bliver diskussionen lidt for sort-hvid. I BF mener vi ikke, at der er brug for et bibliotek, som til punkt og prikke ligner det fra vores barndom. Vi skal følge med tiden, vi skal kende brugernes behov, og samtidig er der elementer ved det klassiske bibliotek, som er så vigtige, at vi skal værne om dem og sørge for, at de ikke lige pludselig forsvinder, fordi endnu en sparerunde banker på døren. Det er efter min bedste overbevisning os selv, der skal komme med svarene på den udvikling, vi ønsker for bibliotekerne. Derfor mener jeg, at bibliotekssektoren i højere grad må samles om at give bud på, hvad bibliotekerne fremover skal levere. Og derfor er jeg rigtig glad for, at tænketanken Fremtidens Biblioteker mod slutningen af 2015 fik samlet en ny og bred konstellation, hvor de største aktører på biblioteksområdet er med. Danmarks Biblioteksforening, Det Informationsvidenskabelige Akademi, Bibliotekschefforeningen, Danske Fag-, Forsknings- og Uddannelsesbiblioteker og Bibliotekarforbundet, samt en lang række folkebiblioteker. Styregruppen for Tænketanken sætter nu retningen for viden og debat om fremtidens biblioteker, og det er et vigtigt signal, og jeg vil gerne benytte anledningen her fra stolen til at takke samarbejdspartnerne, og ikke mindst jer, der er til stede i dag her som gæster. Hvis vi som aktører på biblioteksområdet kan lykkes med i højere grad at danne fælles front, så vi fortsat kan få en positiv udvikling af bibliotekerne og bibliotekarernes fremtidige rolle, så er det min klare overbevisning, at vi alle vil stå stærkere. Også selvom vi nok heller aldrig bliver helt enige om alt. En af de største styrker ved biblioteket er, at det kan skabe forandringer i lokalsamfundet og hos den enkelte. Det ser vi helt konkret i øjeblikket, hvor flygtninge, som er i færd med at skabe sig en ny tilværelse i et nyt land, finder hjælp, støtte og vejledning på bibliotekerne. I BF tilbyder vi, ligesom mange andre fagforeninger, gratis medlemskab til flygtninge med en uddannelse, der matcher vores. Selvom ingen endnu har henvendt sig til os, er det en symbolsk handling, der afspejler vores værdier og sender et signal til omverdenen om, hvad BF står for. Håbet er, at sådanne tiltag kan være med til at skabe mønsterbrydere og give folk nye muligheder i tilværelsen. På årets folkemøde deltog jeg i en fantastisk debat om bibliotekarernes rolle i forhold til socialt udsatte og mønsterbrydere. Her kaldte forfatter og debattør Lisbeth Zornig Andersen biblioteket for et vandhul for udsatte børn og unge. Og det mest afgørende for netop den gruppe er, at der er en bibliotekar til stede, som inspirerer og udfordrer. Eller som bare en voksen, der giver dem opmærksomhed på en anden måde end de voksne på skolen, på kommunen
eller derhjemme gør. Vi skal huske at værne om det ligeværdige forhold mellem mennesker og den fri og lige adgang til viden. Og vi skal holde fast i, at der ikke altid er et helt specifikt formål med at komme på biblioteket. Det er svært i en tid, hvor nyttetænkningen er slået fuldkommen igennem i alle dele af vores samfund. Kan det betale sig, spørger vi hinanden. Alle os, der er samlet her i dag, og som arbejder med udgangspunkt i menneskers forskellige betingelser, ved, at ja, det kan godt betale sig. Som ny formand har jeg skulle opbygge netværk blandt journalister, og det er ved at lykkes. Jeg har for eksempel været i P1 og P4, i Politiken, Jyllandsposten og Information, og i Fagbladet Gymnasieskolen. Og så er der vores egne medier, hvor vi markerer os. Her tænker jeg på Perspektiv, men også på de sociale medier, som er blevet så vigtige for at skabe den synlighed, som vi alle ønsker og efterspørger. BF er der. Jeg er der. Hver dag. Og jeg ved, I følger med. For I liker og deler og kommenterer. Giver medspil og modspil. Sammen skaber vi det kor af stemmer, der skal til for at få en stærk faglig stemme i den offentlige debat. Det nyeste eksempel på det er det opslag, som hovedbestyrelsen via BF's Facebook havde i går, hvor vi kommenterer på de dovne medarbejdere, som Moderniseringsstyrelsen jagter i staten. Netværk er vigtigt for mig, og i det løbet af de sidste 2 år har jeg været meget på farten. Jeg har besøgt jer på jeres arbejdspladser i det, der er jeres dagligdag. Hver gang bliver jeg mødt med åbenhed og entusiasme, når I fortæller om jeres hverdag. Det slår mig nogle gange, at I ikke altid selv er bevidste om den forskel, I gør. Men det er mit indtryk, at vi skaber den bevidsthed, når vi taler sammen. For eksempel, når jeg bliver spurgt om netværk og kompetenceudvikling på Nordic Sugar i Nakskov, er til åbning af Data Science Lab på Coop Samf, eller cykler med Cycling for Libraries og ca. 80 bibliotekarer fra hele verden gennem Hjørring, Aalborg, Brønderslev og Aarhus. Eller når jeg får lov at indvige nyindrettet bibliotek på Nørre Sundby Gymnasium og sparker dæk på bogbusser i Skive. Når jeg holder oplæg om fremtidens kompetencer i Kolding eller drøfter læring og samarbejde med folkeskolen på Bornholm. Der ligger et væld af gode anekdoter og historier bag disse besøg, og jeg bruger dem aktivt i mit arbejde som Bibliotekarforbundets formand. Da jeg satte mig i formandstolen for BF, kunne jeg se, at der var behov for forandringer. De var godt på vej, men der skulle mere til for at takle de udfordringer, som BF står overfor. Faldende medlemstal, fordi mange medlemmer i de kommende år går på pension. Et foranderligt arbejdsmarked, der gør rekruttering vanskeligt. En sektor præget af besparelser. Og ikke mindst medlemmer, der ønsker mere fagligt fællesskab og en klar politisk kurs. Der skulle endnu mere fokus på de eksterne netværk, og dem har jeg prioriteret og opdyrket. Og så har det været vigtigt for mig og hovedbestyrelsen at få viden og erfaringer fra jer medlemmer. Derfor er I løbende blevet spurgt og inddraget i arbejdsgrupper og ved at bruge jeres specialviden til politiske spørgsmål. Og nu står vi her. I hovedbestyrelsen har vi brugt de sidste mange måneder på at lægge en ny politisk kurs ved at udforme en strategi for den kommende periode, som vi inden længe skal drøfte med jer. Den skal sikre BF som en stærk fagforening, både økonomisk og fagligt, og den skal imødegå de eksterne udfordringer, vi står overfor. Vi skal rekruttere flere medlemmer, også dem, der ikke har en baggrund fra IVA, der arbejder på bibliotekerne. Vi skal fastholde de medlemmer, vi allerede har, fokusere på medlemmernes ansættelsesværdi og sætte vores præg på de faglige debatter. Strategien skal få det bedste frem i en fagforening som vores. Vi skal dyrke det, vi er fælles om på tværs af sektorer. Vi skal skabe netværk på tværs og dele viden med hinanden. Vi skal ture prioritere, og vi skal ture tro på, at det lange, seje træk virker.
Jeg tror på det. Jeg tror på, at jeres glødende engagement og den store kærlighed til faget, som vi har til fælles, rækker længere, end vi nogle gange selv er klar over. Til sidst vil jeg gerne udtrykke en stor tak til hele hovedbestyrelsen. Tak for modspil og medspil og gode debatter. Og en tak til alle jer tillidsvalgte, som repræsenterer BF på arbejdspladserne, og alle jer, der er aktive i fag- og ansættelsesgrupper. I yder hver en stor indsats, og jeres engagement kan mærkes. En stor tak skal også lyde til medarbejderne i BF Sekretariat. Det var min mundtlige beretning. Tak for ordet.